God aften og velkommen til nyhederne. Er computerspil en sportsgren? Konkurrencer i computerspil, også kendt som e-sport, er på vej frem i Danmark og i verden. I løbet af de seneste par år er flere og flere skoler begyndt at tilbyde e-sport som et sidefag. Det er dog mere besværligt for de unge at dykke e-sport på de videregående uddannelser. De kan nemlig ikke tilmelde sig elitesportsprogrammer på lige fod med atleter i andre sportsgrene. Og det har store konsekvenser for de unge e-sportsatleter. Her er Daniel Pakchan. Han er e-sportsatlet og prøver på at blive professionel gamer, samtidig med, at han tager en uddannelse. Men det tror jeg, det er det største bevis på, at jeg nogensinde har vundet noget. Der står lige frem førstepladsen i CSGO, Steelhead 16 i Bøgeskov. Han ligger blandt det bedste halve procent af spillere i Counter-Strike, et af de mest populære spil i verden. Han har allerede haft skrevet kontrakt med Frederiksberg e-sport og vundet flere turneringer. Han spiller faktisk på så højt et niveau, at han gerne vil have kombineret sin gaming og sit studie i et såkaldt elitesportsprogram, som mange videregående uddannelser tilbyder. Hvis du spiller professionelt hold, så bliver du nødt til at have de her øvedage, og du har rigtig mange timer, du skal spille. Og derfor kunne det være rigtig fedt, hvis der rent faktisk fandtes sådan et program for e-sportsudøvere. Men det kan man ikke som gamer. Og det er ærgerligt, for elitesportsprogrammer giver mulighed for at forlænge studiet og få råd og vejledning undervejs. Som gamer må man dog bare løbe længere, hvis man vil forfølge sportsdrømmen samtidig med, at man sikrer sin fremtid. Og det har konsekvenser. Der er mange gange, hvor man får for lidt søvn på grund af det. Og det kan fx være, at du har haft nogle skemalagte kampe på et set tidspunkt. Og så kan du også komme i seng klokken 1 eller 2 eller sådan noget. Der synes jeg nogle gange, jeg har haft nogle dage, hvor jeg ikke har været helt på grund af det. Han føler altså, at den manglende tid fører til stress, hvilket går ud over både gamingen og uddannelsen. Og Daniel er langt fra den eneste, der ville have udnyttet et elitesportsprogram, hvis han kunne. I en hurtig spørgeskemaundersøgelse på diverse e-sportsgrupper på Facebook fandt vi ud af, at 115 ud af 180 adspurgte godt kunne have fundet på at ansøge til et elitesportsprogram med e-sport på en videregående uddannelse. Ketil Sandvik har forsket i e-sport flere gange i de sidste 15 år og mener, at elitesportsprogrammer vil kunne give e-sportsatleter bedre mulighed for succes. Jo, men det siger sig selv. Altså, det er elitesportsprogrammene, som er med til at drive udviklingen og kvaliteten i en hvilken som helst sportsgren. Grunden til, at man ikke kan tage et elitesportsprogram som gamer, er, at e-sport ikke er underlagt Danmarks Idrætsforbund. Men spørger man Thomas Kod, formanden for interesseorganisationen e-sport Danmark, kan computerspil i høj grad sammenlignes med andre sportsgrene, der er optaget. Der er masser af spænding, der er høj intensitet, og specielt de professionelle udøvere, de skal jo motionere og træne deres hjerner og træne deres fysik og intelligens for faktisk at være hurtigst og bedst til det, de laver. Og Ketil Sandvik kan også se lighedspunkter. Sport, det handler jo om konkurrence, og det også har nogen, som udfører en konkurrence, hvor det er andre, som ser på. Og det er liksom det, som definerer sport i korte træk. Og der kan jeg ved grønt ikke se forskel på, at vi går ind og ser nogen, som konkurrerer på computerspil, eller nogen, som konkurrerer med en bold på en græsflade. Ketil Sandvik mener altså, at sport defineres ud fra konkurrence og popularitet. Så hvordan klarer e-sport sig på disse kriterier? I 2014 blev e-sport set af 206 millioner mennesker verden over. Det er en stigning på 65% fra 2012, og man regner med, at udviklingen vil fortsætte op til 335 millioner i 2017. Derved var der altså kun 6% flere ishockeyfans end e-sportsentusiaster i 2014 på verdensplan. Ud fra disse kriterier kan man altså argumentere for, at e-sport burde være en sportsgren, og det er måske også grunden til, at lande som USA, Kina og Sydafrika allerede har taget skridtet. Men formanden for Danmarks Idrætsforbund, Niels Nygaard, synes ikke, at det er nok til at definere e-sport som en sportsgren. Sådan som vi definerer sport på nuværende tidspunkt, så er det ikke en sportsgren. Der mangler, set med vores briller, noget fysisk udfoldelse for, at e-sport kan betragtes på linje med alle de andre idrætsgrene, som vi har i Danmarks Idrætsforbund. På den anden side mener Thomas Kod, at DIF allerede har optaget sportsgrene, der ikke opfylder kravene. Altså hvis det skal være lidt sådan provokerende, så kan man jo sige, jamen altså bueskydning, er det en sport? Altså
eller alle mulige andre sportsgrene, hvor man står skydning for den sags skyld. Det er jo heller ikke nødvendigvis en, der kræver den store fysiske udfoldelse. Ifølge Niels Nygaard er det dog ikke den eneste grund til, at e-sport ikke er blevet anerkendt som sportsgren. Der skal være et vist antal foreninger med et vist antal medlemmer og med vedtægter osv., for at man kan blive medlem af Danmarks Idrætsforbund. Så det er i givet fald også et krav til e-sportbevægelsen, at man skal have det på plads. Men selvom e-sport Danmark ikke opfylder kravene i forhold til medlemmer og foreninger, føler Thomas Kode ikke, at det burde stå i vejen for deres medlemskab og dermed unge e-sportsatleters mulighed for at tilmelde sig et elitesportsprogram. Jeg har det sådan med krav. Man kan jo vælge at bøje og vride krav, som man har lyst til. Hvis man har en interesse i, at vi bliver en del af Dansk Idrætsforbund, så synes jeg, det vil være glædeligt, at vi kan komme ind under den vinge. Hvad fremtiden vil vise, er endnu uvist, men hos e-sport Danmark håber man på, at man kan bevæge sig ind i varmen hos DIF. Det var ikke muligt at få kulturminister Bertel Haarder til at kommentere sagen. Niels Nygaard bekræfter, at dialogen imellem e-sport Danmark og DIF vil fortsætte, men det er endnu uvist, om e-sport nogensinde bliver optaget af Idrætsforbundet.